Velkommen til vores generelle procedure del 2 i Midtjysk Flyveskole. Vi skal snakke lidt om flyvepladsoperationer. Her ser du et visuelt anflyvningskort for Roskilde. Der er nogle støjbegrænsende procedurer på Roskilde. Det kan man se under punkt 16, hvis man går ind i VFG'en og kigger der. Vi skal undgå at overflyve byområder, som på det visuelle anflyvningskort er mærket op med blå farve. Der kan vi så se, at der er masser af små byer omkring Roskilde Lufthavn, der er mærket op på den her måde. Og det vil stå præcis i VFG'en, at overflyvning af byområderne af Gadstrup, Snoldelev, Tværby, Tune, Vindinge og Vor Frue skal undgås i forbindelse med VFR start og landing. Og så henviser de så til det kort, du kan se her. Man får bøder, hvis man ikke overholder reglerne, så det vil jeg råde dig til at gøre. Når man laver operationer på en flyveplads, så følger man et bestemt mønster under anflyvning. Hvis der ikke står andet angivet i VFG'en, så er det venstre runder, man bruger. Og her kan vi se, at vindposen den står til, at det er bane 09, der skal bruges. Så efter start fra bane 09, så drejer man venstre ud, og man drejer venstre om på medvind, og venstre om til base, og så drejer man på finale til bane 09. Det er så en venstrehåndsanflyvning, man har udført, hvor man hele tiden man laver hele tiden venstre drej, og har banen, man skal lande på, til venstre for sig. På Herning, der er det så sådan, at vi skal udføre alle operationer syd for pladsen. Og det indebærer så, at når vi skal lande på bane 09, så laver vi højrehåndsanflyvninger til den. Bane 27 anflyves som en venstrehåndsanflyvning. Når vi bevæger os på en lufthavn, så skal vi være utrolig opmærksom på, at vi ikke kommer til at lave en ulovlig baneindtrængning. Det vil sige, at vi kommer til at taxi ind på en bane, uden at vi har fået lov til det. Der er sket masser af store ulykker, netop på grund af, at fly er kommet til uforvarende og taxi ind på en bane. Så studer lufthavnskort indgående, før du flyver til en fremmed lufthavn. Husk at stoppe foran alle markerede stoplinjer. Og er der en stopbar, så må du først passere denne, efter at tilladelse er givet og lyset i stopbaren er slukket. Du skal ikke forveksle stopbarer med de lygter af orange farve, der kan være anbragt sådan for at gøre opmærksom på en stoplinje. Stopbarer, det er nogle røde lamper, der er fræset ned i selve banen. Kommer man i en situation, hvor man pludselig befinder sig på en bane, uden at have fået lov til det, så skal man underrette vedkommende lufttrafiktjenesteenhed. Og hvis der findes en egen rullevej, så skal man forlade banen hurtigst muligt via den. Hvis man ikke ved, hvor man er henne, så skal man stoppe op og underrette lufttrafiktjenesten, fortælle, hvor man sidst var. Hvis du prøver at besøge den side her, så kan du se en hel masse om banemarkeringer og om hvordan man opererer på baner og rulleveje på en flyveplads. Hvis vi skal prøve at kigge på, hvordan markeringen og skilter ser ud på sådan en flyveplads, så kan vi se, at banemarkeringerne her, det er jo tegnet op med hvide streger og hvide bogstaver. Streger og markeringer på vores rulleveje, eller taxiways, som det hedder på engelsk, det er med gul markering. Og det gule markering går faktisk en lille smule ud på banen og viser, hvordan man taxier ud til banen eller ind til parkering. Ved sådan nogle baner, der er anbragt nogle stoplinjer indad mod forpladsen. Når man taxier ud til en bane, så bliver vi først mødt af 2 opstrukne linjer, og derefter så kommer der så 2 punkterede linjer. Når fly kommer ind fra banen og skal taxi ud, så der må man gerne taxi den vej over der.
Men kommer man inden fra forpladsen og skal ind på banen, så skal man altså standse foran de fuldt optrukne linjer. Ude i siden af sådan en rullevej, der vil man se, at der er et skilt med, hvad rullevejen den hedder. Og det er så rullevej Alfa, vi befinder os på. Vi kan så også se, at fortsætter vi af rullevejen, så kommer vi til bane 09, bane 27. Kommer vi fra banen og taxi ind på forpladsen, jamen så ser skiltet sådan her ud, og det må vi gerne passere. Men husk, når der er nogle røde skilte, så betyder det altså, at der er et eller andet forbud, et eller andet, vi skal passe på. Det andet, det kan vi betegne som orienteringsskilte. Her har vi sådan et orienteringsskilt, der fortæller os, at vi er på rullevej Bravo. Lidt længere fremme, der vil rullevej Charlie kryds rullevej Bravo, som fortsætter skråt op til højre. Hvis du møder et skilt ligesom det her, så viser det, at apron, det er i pilens retning. Apron, det er også det, der hedder forplads på dansk. Du kan komme på nogle større lufthavne, hvor der er dirigering på forpladsen. Der er simpelthen en marschaller, som står og laver mærkelige fakter, og du skal så kunne finde ud af, hvad det betyder, når han står og drejer hånden rundt for eksempel, og viser den anden hånd på den her måde. Det betyder faktisk, at du må starte motoren, og han symboliserer, at propellen den skal køre rundt, og motoren skal dreje rundt. Hvis der står en marschaller på afstand, og viser dig sådan nogle signaler her, han kører hånden frem og tilbage, så betyder det, at du skal komme ned mod ham. Når du så nærmer dig ham, så kan han så skifte attitude, så peger han pludselig til den ene side, og det betyder så, at du skal fortsætte imod den næste marschaller, som er i den retning, han peger i. Den næste marschaller, det kan så være, at han står og vinker til dig på den måde, ligesom her, og det betyder, kom til mig. Hvis han vil have dig til at dreje til venstre, så viser han stadigvæk med den hånd her, at du skal altså fortsætte hen ad mod ham, men du skal dreje til venstre. Hvis han gør sådan her, så er det selvfølgelig fordi, at du skal dreje til højre. Og når han vil have, at du stopper, så står han og fakter, ligesom han gør her. Og når du skal stoppe motoren, jamen så laver han sådan et håndtegn, som altså ikke betyder, at han ønsker, at han vil skære hovedet af dig, men bare at du skal cutte motoren. Brand i flyet og i motoren. En motorbrand, / karburatorbrand, kommer egentlig af overdreven priming eller pumpning med gashåndtaget. Det er især om vinteren, at der er størst risiko for at antænde noget benzin, der kommer til at lægge i indsugningen til motoren eller til karburatoren. Når vi skal have ild i et eller andet, så skal vi selvfølgelig have noget, der er brændbart. Og i det her tilfælde, der er det jo benzinen i karburatoren, der er brændbar. Så skal vi have noget ilt, og det er der jo masser af, vi har tilført. Så skal vi have noget varme, og den varme, det kommer fra en gnist, som skyder tilbage igennem karburatoren. Og så har vi antændt den der brand i vores karburator, som så måske kan brede sig til resten af flyveren. Fjerner vi et af de der elementer her, så vil ilden gå ud. Og det, der er lettest at fjerne for os ved sådan en karburatorbrand, jamen det er at lukke for benzintilførslen. Så skal det sidste benzin, det skal bare forbrænde. Når vi har udført proceduren for at stoppe sådan en karburatorbrand, så kan vi tage ildslukkeren med ud, og så kan vi så, hvis der stadigvæk er ild i det, så må vi så foretage en slukning. Det er halogenslukkere, vi bruger i flyveren. I sådan nogle situationer, hvor der er brand, jamen så pas på. Du skal ikke udsætte dig selv for unødig fare.
Vi har jo kun et stykke af dig. Der er masser af fly til salg i aviserne og bladene rundt omkring. Praktiske nødprocedurer ved brand. Jamen, når vi har motorbrand under opstart, så hvis motoren ikke er gået i gang, jamen, så bliver vi bare ved med at aktivere starteren på nøglen der. Så trækker vi mixtøren ud og putter gashåndtaget helt i bund, så vi kan få suget ilden igennem motoren. Vi lukker også benzinhanen her. Det var altså, hvis motoren ikke var gået i gang. Hvis motoren er gået i gang, og det brænder, jamen så skal vi egentlig lade gasmotoren op til 1800 omdrejninger i et par minutter. Når den har så kørt i et par minutter, så lukker vi for benzinhanen her. Og så vil alt det benzin, der er imellem hanen og så ud til motoren og karburatoren, det vil så blive forbrændt i motoren. Og så går den i stå, når der ikke er mere benzin. Når den gør det, så tager du ildslukkeren med dig ud og slukker, hvis der stadigvæk er ild. Du skal huske, at når der har været ild i motoren, så kan du ikke bare starte den igen og så flyve. Den skal en tur hen forbi mekanikeren, og så fortæller du ham, at du har haft ild i karburatoren. Og så ved han så, hvad der skal foretages. Hvis du får motorbrand under flyvning, så er det langt mere alvorligt. Vi kan ikke sådan lige holde ind til siden og slukke branden. Det vi kan gøre, det er, at vi skynder os at trække mixturehåndtaget ud. Lukker for benzinhanen. Og så skal vi lukke for vores varme tilførsel og vores frisk luft. Luk for den begge to. Det lukker brændskottet, sådan så en motorbrand ikke breder sig ind til kabinen. Når vi så har gjort det, jamen så kan vi lukke for masteren. Men den kan du først lukke for, når du har sat flaps ud, sådan nogle ting. Man må godt bruge nødtjeklisten, der er i flyet, hvis det har gunstig indflydelse på situationen. Men lær procedurerne udenad. Det tager tid at finde nødtjeklisten, det tager tid at finde punkterne på nødtjeklisten. Men er der tid til det, og det ikke har nogen ugunstig indflydelse på situationen, jamen så kan du godt bruge nødtjeklisten. Brand i cockpittet, der tænker vi så på en elektrisk brand. Og det stinker og det ryger, så luk for hovedkontakten. Luk for frisk luft herhen, fordi det tilfører ild til næring af forbrændingen. Du kan selv åbne de der friskluftdyser, der sidder op og for oven i cockpittet, hvis det er nødvendigt. Når du har slukket for masteren, så bør ilden jo holde op med at brænde. Det du så kan gøre, det er, at du slukker for alle radiodele, alle kontakter, og så kan du forsigtigt prøve at tænde master igen. Hvis du tænder masteren igen, du kan nøjes med at tænde for batterikontakten, så kan du så se, hvis strømforbruget viser, at der bruges en hel masse strøm, jamen så skynd dig at slukke igen. Fordi så er det i ledningsnettet, der er en fejl. Hvis den ikke bruger en hel masse strøm, jamen så kan du prøve at tænde for generatoren også. Og hvis det også er okay, jamen så kan du tænde for de enkelte brugsgenstande, som du synes, der er absolut nødvendige at have tændt for. Og så kan du så komme ind og få lavet en sikker landing og undersøge, hvad der er galt med flyet. Hvis det nu fortsætter med at brænde herinde under, jamen så skal du have fat i halonildslukkeren og slukke ilden. Flasken med vand, den kan du ikke bruge til en elektrisk brand, men den kan du bruge, hvis Tante Olga hun har siddet om på bagsædet og i forsøg på at få ild i cigaren, så hun kommer til at tænde ild i et eller andet. Så forsøg at kvæle ilden med en jakke eller brug flasken med vand, som vi har i stoleryggen. Sikkerhed ombord. Vi kan have anbragt en kulilte tester, indikator, som viser, om der er kulilte i luften. Kulilte kan vi ikke lugte os frem til, så det er en snigende fare. Hvis vi kommer galt afsted, slår os eller et eller andet,
så har vi altså noget nødhjælps- eller førstehjælpsudstyr ombord i flyet. Noget af det vigtigste, sådan med hensyn til sikkerhed og komfort ombord, det er, at vi har nogle poser til folk, hvis de bliver luftsyge, at de kan kaste op i. Bare det, at de ved, at der er en pose, de kan kaste op i, har ofte en gunstig indflydelse på situationen. Noget af det, som vi en gang imellem er udsat for, det er, at under take-off, så rutscher stolen lige en halv meter tilbage. Og det medfører så, at man trækker rattet hurtigt tilbage. Der er sket grimme ulykker på den konto. Sikre dig, at stolen den er forsvarligt anbragt i de hak, som de der paler de skal gå i, så den ikke kan rokke sig frem og tilbage. Hvis der sker en eller anden situation, hvor du laver en nødlanding, så kan du, hvis ikke nødsenderen er gået i gang af sig selv, så kan du selv aktivere den. Og der er lidt forskel på, hvor aktiveringen af nødsenderen det sker. Vi har en lille kontakt, der sidder i midterkonsollen på den svenske flyver, og vi har en kontakt, der sidder ovenover masterkontakten på den danske flyver. Og der kan du så aktivere nødsenderen. Og den lyder sådan, ligesom du kan høre her. Windshear og microbursts er nogle ting, vi kan møde under flyvning. Værst er det, hvis vi møder dem under indflyvning til en bane for eksempel. Vi befinder os i en situation her, hvor vi har en kraftig modvind. Der vil vi måske endda opleve, at flyet det stiger på grund af den kraftige modvind, der lige pludselig opstår. Så kommer vi hen i et område, hvor der er nedvinde, så der vil vi gå under den anbefalede glidevinkel ind ad mod banen. Og de kan være så kraftige, de der nedvinde, at vi faktisk er nødt til at give fuld gas, hvis vi vil undgå at flyve i jorden før banen. Når vi kommer i den der kraftige medvind, så vil vi miste en hel masse opdrift på flyveren. Så det er en farlig situation. Vinden kan skifte fra, at vi har måske 40 knops modvind her, og her har vi 40 knops medvind. Vi skal også være opmærksom på den turbulens, der kan opstå ved, at vinden skal over hangarer eller passere skove eller andre hindringer under indflyvningen. Også ganske almindelig sidevind kan give os problemer ved landing. Vi har en let metode til at afgøre, hvor stor en del af vinden, der er sidevind. Vi kan tage forskellen i grader på baneretningen. Hvis banen hedder 15, og vinden den kommer fra 160 grader, jamen så er vinden 10 grader forskellig fra baneretningen. Og så er det så en sjettedel af vinden, der er sidevind. Hvis banen er 20 grader forskellig fra vindretningen, så vil vi have 2/6 af vinden som sidevind. Det vil sige en tredjedel af vinden er sidevind. Så hvis det blæser med 12 knop fra en retning, der afviger 20 grader fra baneretningen, jamen så er en tredjedel af vinden, altså de 4 knop, det er så sidevindskomponenten. Hvis forskellen er 30 grader, så er det halve af vinden sidevind. Hvis forskellen er 40 grader, så er det så 4/6 eller 2/3 af vinden, der er sidevind. Og hvis vinden er 50 grader skrå på, så er det 5/6 af vinden, der er sidevind. Hvis vinden er 60 grader og derover, så er det hele vinden, der er sidevind. Randhvirvler, wake turbulence. Vi kan se efter den flyver her, der er der dannet en masse af hvirvler. Og det er sjældent, at vi kan se det så tydeligt som her. I klar luft, der kan man slet ikke se de farlige hvirvler, som et fly efterlader sig i luften. Og jo større flyet er, desto større og desto farligere hvirvler efterlades der i luften. Randhvirvler de dannes især ved langsom flyvning, hvor der er stor forskel på trykket på undersiden og oversiden af vingen. Der sker den hvirveldannelse ude ved tipperne. Og randhvirvlerne de vil så bevæge sig sidelæns.
ud til hver sin side efter flyet. De kan eksistere op til 8 km efter flyet og har en tendens til at synke 500-900 fod under flyet. Også helikoptere efterlader randhvirvler. Noget andet, som store fly også efterlader, det er det der jet blast. Det, der kommer fra motorerne, når de skal lave take-off og få fuld gas. Det er en enorm kraft, som jo er kraftig nok til at skubbe flyveren i en retning, men kan skubbe et menneske i en helt anden retning. Vi kan se, at han må holde godt og grundigt fast i skiltet, derfor ikke at blæse væk. Der har været 2 episoder med Cessna, der er blevet blæst omkuld på Aarhus Lufthavn af nogle halvstore trafikfly. Og det er så fordi, de har kørt bag om trafikflyene, mens de har haft gang i motorerne. Start og landing efter tunge fly. Fly, der starter, laver randhvirvler fra A, det vil sige under startløbet. Så når de kommer til position A, hvor de løfter snuden, og flyveren begynder at forlade jorden, der vil de efterlade sig randhvirvler. De randhvirvler vil jo så blæses med vinden tilbage af banen. Når et fly kommer og lander, så vil det lave randhvirvler hele vejen under indflyvningen, og så ind til næsehjulet, det berører banen, fordi så skabes der ikke opdrift mere, så er der ikke trykforskel mere mellem oversiden og undersiden af vingen, og så ophører produktionen af randhvirvler. Og de her randhvirvler her, de vil så også bevæge sig bagud. Den viden bruger vi så, når vi skal operere på baner, hvor enten et stort fly har startet, eller et stort fly har landet. Hvis der er tale om et stort fly, der har landet, og vi så skal lande efter sådan et tungt fly, så gælder det om, at vi laver en højere indflyvning end det store tunge fly, og lander længere ind på banen. Hvis vi skal starte på en bane, efter at der er startet et stort, tungt fly, så skal vi sørge for at starte før på banen, og så flyve ud i en højere udflyvningsvinkel, end det store fly fløj ud i. Vi skal huske, at hvis der for eksempel er 5 knops sidevind på banen, så vil randhvirvlerne ikke bevæge sig med 5 knop til hver sin side. Hvis der blæser med 5 knop fra den her side her, så vil den ene randhvirvel, den vil ligge stille på banen, hvorimod den randhvirvel, der dannes af vingen over i den anden side, vil bevæge sig bort fra banen med 10 knops hastighed. Sikkerhedslandinger kan for eksempel udføres, hvis man synes, at vejret det er blevet for dårligt til, at man kan fortsætte. Eller hvis man er i tvivl om man har benzin nok, eller det er ved at blive sent på dagen, eller hvis der er en eller anden uregelmæssighed med flyet. Det er altså en landing, en frivillig landing, hvor flyet stadigvæk er i stand til at flyve. I flyveskolen der har vi nogle bestemte procedurer for, hvordan vi udfører sådan en sikkerhedslanding. Hvis vi kan komme til det, så laver vi først en passage i 500 fod, og så når vi ser et egnet område, så flyver vi så tilbage og laver en overflyvning ved siden af det område, vi vil lande på i 300 fod AGL, og så med 20 grader flaps og en hastighed på 70 knop. Så kan vi for eksempel tage tid på, hvor lang tid tager det at flyve fra den ene ende af det stykke område til det andet ende. Og vores ground speed vil jo så være omkring 60 knop. Og så kan man hurtigt regne ud, at på 1 minut bevæger vi os 1852 meter. Så tager det et halvt minut at flyve herfra og dertil, så er banen 900 og et eller andet meter. Og så er den så langt nok til, at vi kan lave en sikkerhedslanding på det. Når vi udfører selve sikkerhedslandingen, så skal vi sørge for at holde næsehjulet godt løftet. Det der sker, hvis det synker i, det er, at så tipper flyveren omkring, og så lægger den sig på ryggen. Nødlandinger, det er sådan en landing, hvor vi er tvunget til at lande.
Motoren har sagt host, host, og den kan ikke mere. En ideel situation, det er jo, hvis du har højt nok til, at du kan komme om og lægge på medvind til banen, og så lande på banen eller marken, som du hovedset dig. Vi kan så nå at inspicere og finde ud af lige nøjagtigt, hvor vi skal lande hen på marken. Det her, det er jo så en, hvor banen eller marken ligger til højre for os. Det er lidt mere kompliceret, men vi kan stadigvæk lave vores landing, udføre den som en venstrehåndsanflyvning til sidst. Den her, den er så lidt sværere at udføre. Det er lidt sværere at bedømme indflyvningen, hvis vi laver en direkte indflyvning. Det gælder om i sådan en situation, det er selvfølgelig at bevare roen og flyve flyveren. Du skal trimme til bedste glidehastighed, og så finde et sted at nødlande. Så skal du anvende nødprocedurerne for at prøve at genstarte motoren. Og hvis det ikke lykkes, jamen så skal du lukke motoren ned, og så udfører man så selve nødlandingen. Procedurerne i vores skole for genstart og nødlanding, det var sådan, at hvis vi får motorstop under flyvning, jamen så trimmer vi til 65 knob. Vi finder et egnet landingssted eller landingsområde, mens vi fortsætter mod det område, eller sikrer os, at benzinhanen står på both. Vi sikrer os, at mixture den er rich. Vi går hen til gashåndtaget, pumper med det, stiller det 2,5 cm inde. Karburatformen skal ud og aktiveres. Så tjekker vi om magneterne, om den virker bedre på left eller right. Hvis den ikke gør det, så stiller vi den tilbage på both. Vi tjekker, at master er on, og at primeren er inde og låst. Så har vi gjort, hvad vi kunne for at forsøge at få motoren i gang igen. Og er der masser af højde på, jamen så kan vi jo gøre forsøget igen. Ellers må vi jo sige, at så er det en nødlanding, der står for skud. Og vi kan afgive en nødmelding. Vi kan stille transponderen på 7700, medmindre vi har fået en bestemt transponderkode, vi har indstillet. Når vi kommer over i nødlandingsfasen, så lukker vi for benzinen og for mixturen. Vi tager magneterne på off, og når vi er færdige med at snakke i radio og sætte flaps ud, så slukker vi for strømmen. Før vi lander, jamen der briefer vi passagererne om, hvad der skal ske. Sørg for, at de har fået spændt sikkerhedsselerne, og så åbner vi dørene på klem, så de ikke kommer til at sidde fast, så vi ikke kan komme ud af flyveren, når vi nødlander. Igen, man må godt bruge nødtjeklisten, hvis det har en gunstig indflydelse på situationen. Ellers er det bare med at lære procedurerne udenad. Efter en nødlanding, som vi jo kan se her, så skal vi have fat i det lokale politi. Indtil det lokale politi kommer, der er det os som fartøjschefer eller vores stedfortrædere, som er ansvarlige på ulykkesstedet for, at tingene foregår rigtigt. Vi skal sørge for at hjælpe nogen, hvis de er til skadekommet. Vi skal sørge for, at der ikke er nogen, der piller unødigt ved flyveren og fjerner ting og sager fra flyveren. Når politiet kommer, jamen så overtager de situationen. Vi skal underrette Havarikommissionen for Civil Luftfart og Jernbane, og de kan så kontaktes hele døgnet. Undgå udtalelser om ulykken til pressen og lignende. Søg bistand hos flyveskolen eller flyveklubben. Måske DMU også, Dansk Motorflyverunion. De har nogle folk, der ved, hvad man gør i sådan en situation her. Banebelægninger. Når der står sådan et 8-cifret tal efter koden H i en meter, jamen så er det en kode for banebelægninger. De 2 første tal, det fortæller, hvad det er for en bane, det drejer sig om. Tal nummer 3, det er noget med, hvad det er for en type belægning, der er på banen.
Er det vand? Er det tør sne, våd sne, snesjarp eller lignende? Det næste ciffer, det er noget med, hvor meget er der af det pågældende. Er der 10% eller mere, eller er der 26-50%? Det kan vi se ud af det ciffer her. De to tal her, de siger noget om, hvor dyb er den belægning, der findes på banen. Og de sidste cifre, det fortæller om bremsevirkningen på banen. Om de der bremsevirkninger der, det kan vi så også se på et efterfølgende skema, hvordan de skal tolkes. Hvis man siger, at vi har en bremsevirkning på 91, så er det et dårlig bremsevirkning. Hvis bremsevirkningen er 92, så er det poor to medium. Og hvis bremsevirkningen er 93, så er det medium. Og 94, så er det medium to good. Og bremsevirkningen på 95, det er altså en god bremsevirkning. Og hvis bremsevirkningen er god, så er gnidnings- eller bremsekoefficienten, så er den høj. Husk også, at når banen er glat, jamen så er der, eller kan der være problemer, hvis du skal lande i sidevind, fordi du kan ikke holde flyet på banen, hvis den er glat.